Hvis du ikke tager stoffer, så er det unormalt. Stoffer det er blevet totalt populært, og især i byen. Og jeg skal i byen, så vi skal lave et i byen uden stoffer-outfit. Det vil sige ingen hvidt, fordi jeg skal ikke have noget af det hvide. Vi starter med de her rhinestone kammerbukser her. Jeg er 23, og jeg har aldrig prøvet at tage stoffer. Og det vildeste er, at det man bliver mødt med efterhånden, det er, hvis jeg bliver spurgt om jeg tager stoffer, og jeg så siger, nej, det har jeg ikke. Så er folk jo blevet sådan, wow, okay, hvordan kan det være? Fordi FX med kokain, så er tanken om, at jeg skal sniffe glasskår op i min næse, og risikere at blive fucked up, ikke lige mig. Så tager den her sorte sweatshirt på her. Og der er efterhånden flere folk, der mener, at man ikke kan have det sjovt i byen uden stoffer. Og hvis man har den holdning, så må det være, fordi byen er det mest kedelige, eller fordi man måske har et problem. Nok mest nummer 2. Så tager de her Timberlands på her. Og det er ikke fordi, jeg skal stå og trash talk jer, der tager stoffer. For jeg har selv haft nogle venner, der har gjort det kontinuerligt. Og i stedet for at cutte dem ud af mit liv, så har jeg prøvet at hjælpe dem og tage dem fra det på en god måde. For som en, der aldrig har taget stoffer, så synes jeg bare ikke, det er fedt at være sammen med folk, der påvirker stoffer. Og i sidste ende er det et tidsspor, som kan ende rigtig galt. Så tager den her læderjakke på her. Og Markus, du kommer ikke ind på nogle klubber i sådan noget tøj. Jeg har været på klub 2 gange i mit liv af 10 minutter hver gang. Det er blandt andet nogle af de steder, hvor der er rigtig mange stoffer i omløb. Så det siger mig ikke så meget at være der. Husk at være egentlig bare, du kan sagtens have det sjovt uden at tage stoffer.